den her video vil jeg gerne tale om et skid, jeg har lavet, som hedder Explain Like I'm 5. Et skid lavet til at forstå meget komplicerede emner eller ting, hvor man gerne vil have et visuelt billede af, hvad det egentlig er, sådan så man bedre forstår det. Et eksempel på det kunne være noget som DNS. DNS, det er noget, som alle ved har med hjemmesider at gøre. Det har noget med server at gøre. Men hvad er DNS i virkeligheden? Hvis du støder på sådan noget, jamen så kan du bare bruge Explain Like I'm 5-skillet til at få et overblik, der kan fortælle dig det bedre. Vi kan prøve at køre det her. Explain Like I'm 5 DNS. Det her skid er sat op, så det spørger dig i starten, om du vil have det leveret som en Excalibur tegning, og det viser at være lige om 2 sekunder, eller om du vil have det leveret på en moderne måde. Hvis det er Excalibur, og det er seriøst en genial connector, hvis ikke du allerede har smidt den her connector på, så vil jeg anbefale at gå ind og gøre det. Den er sindssygt fed. Den ligger her, Excalibur, og du kan finde den her inde under Browse Connectors. Hvis du ikke har lavet en bruger, så er det en gratis bruger. Det tager 2 sekunder at lave. Det er i virkeligheden, at du kan lave illustrationer som en sketch, og vi elsker alle sammen en lille tegning til at forstå ting bedre. Så den spørger os her som det allerførste, hvilken stil vil du have forklaring i? Jeg vil gerne have den i Modern eller Excalibur. For eksempels skyld, så vælger jeg begge to nu, sådan så du kan se forskellen til når du selv skal bruge den fremover. Hvilken baggrund foretrækker du? Det er kun relevant ved Modern Style, om du vil have den i plain hvid eller plain sort baggrund. Vi kører med plain sort. Accentfarve, den lille design ting det her, vi kører med blå. Og alle de her, det er standard, det spørger den om hver gang, uanset hvad du smider ind. Om det er DNS, eller om du kopierer en hjemmeside ind, som du gerne vil forstå bedre. Lad os sige, at du sidder og kigger på en potentiel samarbejdspartner, som har et kompliceret produkt, og du vil finde ud af, er det noget, jeg kan bruge i min virksomhed det her. Så kan du bare kopiere linket fra deres hjemmeside ind, og så bruge Explain Like I'm 5, og så kan den forklare dig, hvad er det, den her virksomhed egentlig gør. Hvordan vil du have Excalibur-forklaringen leveret? Den vil jeg gerne have leveret som en PNG i chatten. Hvis du vælger det som en Excalibur-fil, så kan du bare tilgå Excalibur via web sådan her, og så kan du egentlig bare åbne herop i venstre hjørne, tryk Open, og så smide den fil ind. Så kommer det ind som en tegning her. Hvis du er på gratisplanen, kan du kun have én tegning kørende af gangen, så du vil altid override den forrige, du har. Ellers så skal du opgradere til en pro-plan, hvis du gerne vil have alle dine forskellige tegninger gemt. Jeg er bare på free-planen. Så i det her tilfælde vælger jeg bare at få den leveret som et PNG i chatten, det vil sige et indbygget billede i selve Claude-chatten. Jeg har ikke brug for at få det som en fil lige nu. Og vi kan se herude i højre side, at den kalder fundamentskede og vores tone of voice skede, og bruger vores tone of voice til at lave den her forklaring her, enten i Excalibur eller på det mere moderne look. Vi kan starte med at gå Excalibur-tegningen igennem, som vi har fået der forklarer DNS. Vores computer, den søger på google.com, eller vi søger på google.com, og så bliver der triggeret noget, der hedder en DNS resolver, som er den, der hjælper os med at slå den her adresse op for os. Over i nogle DNS-server, der er der en rodserver, som så kender alle top-level-domæner.com og .dk. Den ser så, at det er et .com-domæne, som vi prøver at loade her, og finder ud af, at det så er Google-server. Her finder den så IP-adressen og siger så tilbage til vores computer, jeg har fundet IP-adressen, her er den, og så loader google.com. Så det er sådan, DNS fungerer forklaret med Excalibur. Og fuldstændig samme forklaring har vi også fået leveret i et moderne design. Den åbner du bare her som link i chatten, og så kan du trykke på Google Chrome. Det er nemlig en HTML-fil. Du kan også åbne den i enhver anden browser. Hvis du bare trykker her, så åbner den automatisk i din Chrome. Og det er fuldstændig samme forklaring, som du lige har fået ind i Excalibur, men bare sat op på en mere moderne måde. Jeg har kodet den sådan, så at den maksimalt laver det på en normal skærms side, så det er ikke en lang scroller. Det er der ikke nogen af os, der gider igennem. Hvis der er mere info, end hvad der kan være på en side, så har jeg kodet den til at lave en navbar, som du kan trykke dig igennem for at få det forklaret step by step. Super simpel skill, som du kan køre, hvis du støder på et emne, som du synes er besværligt eller svært at forstå. Så kør det, eller lad være. Uanset, jeg smider linket til skillet ned under videoen. Det kan du bare uploade i din egen Claude og bruge med det samme. Cool, vi ses i næste video.